Bundgaard børnesko har vi også her en rigtig god model, der hedder Smilla, som vi har haft i mange år. Det specielle ved Smilla er, at vi har sat vores lille gamle rabbit sole på, hvor der er rigtig meget naturgummi i. Det gør, at den står rigtig godt fast og har et rigtig godt slip. Fordi det ikke er ren rågummi, så slipper den stadig, så barnet kan lære at gå rigtig fint i den. Det, der også er specielt ved den, er, at den bukker det rigtige sted. Det vil sige, når man skal til at lære at gå og lige er begyndt at gå, man skal ikke have den, før man går selv, mellem 3 til 10 skridt alene, så får man den her på. Den gør så, at den afvikler kun der, hvor man skal lære at afvikle, så den er enormt let at lære at gå fremad i. Den har en rigtig god bagkappestyring, som gør også, at hvis man har lidt hypermobile led, eller synes, man har virkelig brug for noget støtte, så er det her en af vores absolut bedste solgte til det. Den har en rigtig god pasform og god bred, så man kan fange med sin stortå, så man skal balancere med stortåen. Det bruger man den rigtig meget til stortåen. Der er selvfølgelig løse indlægssåler i, lædersåler, som man kan tage ud og teste både størrelse og at den passer i bredden. Der er også en lille bitte svangpude i, som gør, at man bliver holdt tilbage i skoen, så når det er, man tager 1 centimeter til voksetillæg, så holder svangen den tilbage i foden, så man ikke rusher frem i skoen. Det gør også, at når nu vi så kommer fra Smilla af og skal ud og have sandaler, så har vi lavet en næsten samme niveau, som hedder Ranjo, som er en lille bitte sandal, man sagtens kan starte med at gå i. Det vil sige, går man 3 til 10 skridt alene, så kan man starte med at gå i den her, hvis det er sommer og høj sol. Den har også en rigtig god bagkappestyring, som går hele vejen frem til svangen, og den afvikler også kun det rigtige sted, fordi det er den gamle rabbit sole, som vi bare har lagt på en sandal. Så hvis man skal have den perfekte sko til den lille starter, så har man det her i en pakke.